Hej alle sammen, mit navn er Bastian, og det her er en lille tutorial video på vores Multicraft panel, som vi bruger til vores Minecraft server. Vi har fået vores hjemmeside, så det er en dansk og en engelsk hjemmeside, men vi går ind på den danske lige til den her tutorial. Så skal vi gå ind på login og skrive vores brugernavn og kode. Så kan vi se alle de server vi har. Vi vil gerne til kontrolpanel, så vi trykker til kontrolpanel. Vi går ind under server først. Så kan du se hvad din server hedder her under Multicraft. Du kan se hvor mange slots der er på, du kan se hvor mange der er inde af de slots du har. Så kan du se din IP og din port, hvad din world hedder og hvad serveren kører, altså Speakoid eller Bucket eller Bungee Cord eller en anden mod som Feast the Beast eller sådan noget. Så har vi memory, det er hvor mange gigabyte RAM der er på serveren, og vi har en her. Og så autosaver den, og den siger hvornår den autosaver. Ja, det er det her. Så kan vi gå ind i chat, så kan du skrive noget. Som du kan se, så har jeg allerede skrevet noget for ikke så lang tid siden. Så lad os sige, at jeg gerne vil svare til tutorial. Så skriver jeg hej tutorial. Så skriver jeg, og så står der tutorial, hi tutorial. Det er meget nemt. Console, det er i bund og grund noget af det samme. Her er der bare det commands i stedet for en chat. Så der kunne man jo også bare skrive say hi. Så siger konsolen hej. Sådan der. Players, der kan du se hvad for nogle players der har været inde, hvad for en rolle de har, altså hvad for en group de er i, hvornår de sidst er blevet set, og hvad for en IP. Config files, det er alle de normale config files, som der er i på en Minecraft server. Altså lad os nu sige, at vi går ind i server settings, så kommer der helt vildt mange forskellige ting, men vi har sådan nogle smarte menuer, så man kan se hvad man kan skrive i stedet for. Lige nu hedder serveren tutorial serveren i Minecraft, og ja, det er det. Der står nogle andre ting, men det kan jeg ikke gå nærmere i. Det går jeg ikke nærmere i lige nu. Lad os gå ind under files igen, og så går vi ind under FTP file access. Det her det er din FTP account-agtig. Så først vælger vi serveren, så vælger vi IP'en, porten. Og så kan du se det der er vores username, så skriver du din kode her. Og så kommer den her frem. Så kan du se hvad for nogle plugins og alle mulige forskellige ting derhen. Så lad os prøve at gå ind under plugins. Vi vil gerne uploade plugins. Lad os se vi vil gerne uploade Area Shop, det har jeg lige her. Så trykker vi upload og vælger filen og trykker submit. Så er pluginet uploadet. Så hvis vi restarter nu, så er der Area Shop på, men jeg vil ikke lige have Area Shop på. Så det fjerner vi lige igen. Og vi fjerner også lige Holo Display. Og de der marker, så vi trykker submit. Og alt er blevet slettet. Du kan også bruge andre ting som FileZilla med de samme oplysninger, men det gør jeg ikke igennem i den her video, det gør jeg igennem i en senere video. Setup, det er hvis du skal reinstall serveren. Det kan hvis du vil. Backup, der kan du lave en backup af din verden og dine andre ting, altså af serveren generelt. Og så kan du restore den her. Advanced, det er commands og schedule task, altså sådan nogle ting der skal ske hver dag. Og så kan du se hvad for nogle users der har rettigheder til at gå ind og kigge på den her server. Og så kan du trykke på help, hvis nu du har brug for hjælp. Og det var alt for servers. Så kan vi gå ind under profile. Profile, der kan du se hvad for et sprog det skal være på. Lige nu har vi kun engelsk og tysk, men vi får snart dansk. Så e-mail, det er min e-mail. Så hvis du ændrer password, så skriver du det password du har lige nu. Det nye password og det nye password igen, og så tryk save. Support, det er vores ticket support, som vi kalder det. Det er den vi svarer på, hvis det er serverrelateret eller sådan noget. Så skriv til os her, så svarer vi så hurtigt som muligt. Men det er i hvert fald alt omkring Multicraft kontrolpanelet. Hvis du har brug for,
Hvis vi ikke har svaret på de spørgsmål, så skriv en comment, eller hvis du ikke har forstået noget, så skriv en comment, så skal jeg nok prøve at forklare det for dig. Men ellers så må I have en rigtig fortsat god dag. Husk at tjekke Utopia Hosting ud. Vi ses.